Salma, du blev kåret som årets ponyprofil. Hvordan føles det? Det føles rigtig godt. Hvad husker du selv fra sæsonen 2016? Jamen, jeg husker de to DM-sejre, og så sejrene i ponyernes eliteserie, og så selvfølgelig min tur til Finland. Hvor stort er det at være her på sådan en gala, og så oven i købet blev kåret? Jamen, det er det rigtig stort. Det er nok noget af det største, man kan opnå. Nu er du gerne en af dem, der skulle bringe travsporten videre også. Hvad er sådan dine drømme og visioner for fremtiden? Hvor meget vil du det her? Jamen, jeg vil det rigtig gerne. Jeg er også begyndt at ride de store heste, både traver og galopper. Og jeg håber på, at jeg kan tage licens næste år. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Hvor meget tid bruger du sammen med hestene? Hver dag. Rigtig meget tid. Og hvad sådan, hvis man kan sige det sådan, drømmen er selvfølgelig at kunne bringe det videre, men hvad ellers? Jamen altså, lige nu der, jeg glæder mig stadig til din mange næste ponysæsoner også. Jeg regner ikke med at stoppe med ponyerne, bare fordi jeg også begynder at køre med de store. Men jamen, ellers så er målet jo bare at komme i gang med det, og der er en masse nye ting og sådan. Nu var I nogen, der havde gjort det rigtig godt i sidste år, der var nomineret. Hvad var sådan dine forventninger, inden det blev råbt op? Hvem der var den endelige vinder? Jamen, jeg håbede selvfølgelig på det. Men jeg turde ikke helt tro på det, men jeg er rigtig glad for, at jeg vandt. Det er da klart. Stort tillykke med det. Mange tak.